Så jeg vil lige opridse Buddha-lærens metafor for opmærksomhedens ego-refererende manipulering af oplevelse. Og ophavsmanden til det billede er den buddhistiske kommentator Buddhaghosa fra det 5. århundrede. Han gør også meget detaljeret rede for perceptionsprocessen. Buddhisterne var faktisk de første overhovedet i idéhistorien til at beskrive, til at udvikle og beskrive en detaljeret teori om perception. Og jeg vil ikke gå i detaljer med den. Jeg har omtalt den i store træk. Der er mange perceptionsprocesser i løbet af et øjeblik for blot at opfatte et objekt markant. Formelt er der 17 bevidsthedsmomenter i en proces. Cirka halvdelen af dem tilhører den receptive fase af perception, altså der, hvor noget hænder for ens opfattelse. Lyden hænder for jeres auditive perception, hvad enten I vil det eller ikke, hører I den lyd. Efterfølgende er der så en proaktiv fase, en reaktiv fase, hvis man ikke benytter sig af valgmuligheden til at være på den ene eller på den anden måde med det, der hænder for en. Og netop en proaktiv fase, fordi der er den valgmulighed. Man kan gøre et eller noget andet med sin opmærksomhed på det, der hænder for den. Man kan forholde sig ligevægtig for eksempel, og det afhænger lidt af konteksten selvfølgelig, i en interpersonel sammenhæng, en social sammenhæng, kan man udover at forholde sig ligevægtig, måske forholde sig med medfølelse, med forståelse osv. Der er mange frihedsgrader, alt efter kvaliteten af nærvær med det, der hænder for en i perceptionsprocessen. Og er man ikke nærværende, men almindelig opmærksom, måske bare åndsfraværende, jamen så reagerer man typisk blindt og automatisk, som den ikke-gavnlige opmærksomhed plejer at reagere, nemlig med henblik på at opretholde en ego-reference til oplevelsen. I synsvinklen af, det er mit, eller det er ikke mit, fordømmelsen. Jeg er sådan, eller jeg er ikke sådan, fordømmelsens variant igen. Det er mit selv, eller det er ikke mit selv, fordømmelsens variant. Og det er selvfølgelig ikke kun i forhold til et objekt, det er kun i teoretisk øje med, jeg taler om det på den måde. Man sidder og mediterer på en strøm af tanker, der vækker en strøm af følelser, som følge af en strøm af livshistoriske erindringer, der dukker op osv. Så er det, I fik til opgave her tidlig i morges, at prøve at være meget nærværende med den blinde reaktion, der typisk går i gang. Og billedet på den blinde reaktion, det er jo altså tyven, der står bag døren i den proaktive fase af perceptionen. Så ifølge metaforen, når skyen så glider for fuldmånen, og der bliver dunkelt, det vil sige opmærksomhedens klarhed aftager, opmærksomheden reduceres, jamen så ser tyven sit snit til at række ud efter tyvekosten. Haps, der for mig. Jeg er sådan. Det er mit selv, det her. Og det, der sker sådan overordnet set i alle de tre sammenhænge, det er etableringen af en ego-reference. Altså, det er den måde, egoet konstrueres. Faktisk er det lidt af en tilsnigelse at hævde, at det konstrueres, men
Men der er en illusion om egoet, der aktiveres. At objektet er for mig, eller jeg er sådan, på den ene eller på den anden måde, alt efter hvad tanken handler om. Og det her, det er mit skinbarlige selv. Og de tre hallucinationer har udgangspunkt i tilsløringen af objektets foranderlighed som værende permanent. Tilsløring af objektets potentielle dårligdom, netop fordi det er impermanent, så det fremstår som en kilde til glæde. Det er noget, man jeg kan lægge hold på. Det er noget, jeg kan identificere mig med. Og tilsløring af intet kerneselv, det strømmende processelv, der i det øjeblik er opfattet som et uforanderligt ego. Det er mig selv. Jeg er sådan, og det her, det er for mig. Og det er igen meget abstrakt. De disponeringer konstelleres i ufattelig mange livshistoriske sammenhænge. Altså hvor det handler om besiddelsestrang, om gærighed, om jalousi, om misundelse, om frygt, om tristhed, og så videre. Og som sagt, hadet er den negative variant af begærtørsten af tyvens hånd. Fordi det, man hader, det, man fordømmer, i den sammenhæng er begærtørsten aktiveret bare i negativ øje med. Jeg er ikke det. Der er stadig den her illusion om jeget, man ikke er, som forstærkes af hadet. Den disposition er så ikke aktiveret i de gavnlige sindstilstande. De ikke gavnlige sindstilstande er motiveret teknisk sagt af 3 rodbetingelser: uvidenhed, begær, tørst efter ego, og så hadet. Og de modsvarende gavnlige rodbetingelser er så modsætningerne. Tilstand, der rodbetinget af viden, et eller andet niveau for viden om realiteten, og det højeste niveau for viden, det er den intuitive, direkte viden, der befrier sindet for lidelse. Men så er der underkategorier, hvor begrebslig viden tilhører. Og så begærløshed, altså begærfrihed, der er ikke nogen ego-reference i den gavnlige sindstilstand. Den er, i stedet for en hånd, der griber ud og lægger hold på noget, så er det en åben hånd, der giver noget. Og det er især karakteristisk for den tredje rodbetingelsen, at ikke have også forstået som rodbetingelsen af kærlig venlighed. Ifølge Buddha-læren så er alle positive emotioner varianter af rodbetingelsen kærlig venlighed. Når den, man har en kærlig venlig indstilling til, lider, så transformeres kærligheden spontant til medfølelse. Fordi medfølelse, til forskel fra kærlig venlighed, er karakteriseret ved et ønske om aktivt at gøre noget for at lindre den kæres lidelse. Og så videre. Jeg kunne komme med karakteristikker for alle andre positive emotioner, det vil jeg gøre her. Men for eksempel, det er jo klart, at den, man har en kærlig venlig indstilling til, har man nemmere ved at være tålmodig med en person, man ikke har den kærlig venlige indstilling til, selvom situationen kræver tålmodighed. Ikke? Eller gavmildhed. Den, man har indstilling af venlighed til, er det nemmere for en at være gavmild over for en person, man ikke
grundlæggende har indstillingen af kærlig venlighed. Vi vil gøre meditationen på kærlig venlighed lidt senere, og jeg vil definere den på det tidspunkt. Men opsummerende sagt, i alle de gavnlige sindstilstande, altså alle de tilstande, der er rodbetinget af en eller anden form for viden, og begærfrihed og ikke had, og alle de tre rodbetingelser er samtidig aktiveret i meditative tilstande. Især indsigtsmeditative tilstande, hvor den intuitive forståelse bliver meget dominerende. Men også begærfriheden, den er altid samopstående i samme markante omfang som forståelsen af objektet. Og forståelsen handler jo om, at der er ikke noget der at lægge hold på. Der er ikke noget der at identificere sig med. Så man kan sige, at alle de tilstande, hvor der aktiveres en ego-reference, fordi vi ikke ser, vi ikke forstår realiteten af objektet, og hallucinerer det som permanent, en kilde til glæde og kerneselv, tilhører sindets mørke side, kunne vi sige. Hvorimod alle de tilstande, der er rodbetinget af viden og begærfrihed og kærlig venlighed, er vores medfødte oplysthed, kan man sige. Så vi har de her to sider. Og buddhismens meditative befrielsesprojekt handler om at eliminere den mørke side og udvikle den lyse side. Og i den store overskrift, at blive lykkelige. Og hvordan bliver man lykkelig? Jo, altså det burde jo være indlysende, når man ikke længere stjæler ting og sager, som ikke tilhører en. Altså man ikke længere lægger hold på objektet. Vi udvikler en tilstand af sindsligevægt over for strømmen af objekter. Vi kan ikke sige, at vi ikke vil opleve ubehag. Der er masser af ubehag i vores liv. Og især jo, når vi er ude i den pulveriserende hverdag og udsætter os for alle de objekter, der bare hænder for os, hvad enten vi vil dem eller ikke. Vi er overhovedet ikke herre over, hvad der hænder for os. Altså man kan altid se væk fra det ubehagelige objekt, men det forudsætter jo, at man først har set det og udsat sig selv for ubehaget. Og så er det ikke engang altid sikkert, at man kan overvinde det med bare at se væk. Vi undgik ikke at høre lyden osv. Det er et harmløst eksempel på noget, der kunne være meget mere grufyldt og angstvækkende. Som man simpelthen er prisgivet, når det hænder for en. Så den side af eksistensen, den passive side af eksistensen, altså den passive side af perceptionsprocessen, udøver vi dybest set ingen herredømme over. Men så kan vi i den proaktive fase, og det er den fase, hvor vi udvikler de meditative færdigheder, vi udvikler koncentration, forståelse og fordybelsen af vores nærvær, er vi i stand til at vinde frihedsgrader i forhold til det, der hænder for os, og i stand til at udvikle en tilstand af ligevægt. Således at uanset hvad der hænder for os, så forbliver vi uberørte. Og jeg vil citere et eksempel fra et af Buddhas skrifter, der beskriver den sindsligevægt, som er Buddha-lærens ideal for lykken. Det er et sted, hvor mange andre end Buddha var jo oplyste i hans samtid. Jo især dem, der fulgte hans lære, vandt den samme grad af frihed for
for uvidenhed, begær, tørst og had, som han selv havde gjort, og vandt den samme grad af sindsligevægt, som han selv befandt sig i. Så var det kutyme, og det var både mænd og kvinder. Der findes en skriftsamling med de oplyste disciples erklæring af oplysning over for Buddha. Og der er 118 eksempler på mænd, og jeg tror, der er 79 eksempler på kvinder. Det var meget godt gået, ikke? I betragtning af, at det var så meget patriarkalsk tid, hvor det ikke var så nemt for kvinder at gå fra hjem ud i hjemløshed, som er et begreb for en person, som forlader en normal socio-økonomisk og familiær levevis for at vandre ud i junglen, eller typisk via en eller anden klosterorganisation, hvor man lærer at meditere, for at fordybe sig i sindet. For at vinde befrielse for eksistentiel lidelse, for at blive oplyst. Som sagt, det var kutyme, at man så erklærede sin oplysning over for Buddha. Og så ville Buddha acceptere oplysningen eller ikke. Det er stadig en tradition inden for den meditative tradition i Buddha-læren, at man skal have en hvilken som helst tilstand, man har vundet i meditation, accepteret af en lærer, som allerede er i besiddelse af den tilstand eller den indsigt. Så man kan ikke bare som nogle moderne vesterlændinge har begyndt at excellere i, fordi de lærer at meditere efter en app, så tro, at man har vundet nogle særlige dybe indsigter. Det kan jo godt være, men så er det anbefalingsværdigt at opsøge en lærer og blive bekræftet i sandhedsværdien af dem. Og det her er så et eksempel på en munk. Det kunne lige så godt have været en kvinde. Der er mange vidunderlige udsagn af kvinder, der vinder oplysning. Der havde tilbragt 3 måneder i intensiv meditation. Og til sidst uden at sove. Og han praktiserede så meget den gående meditation, at stien, hvor han gik op og ned, den var blodstænkt. Og på et tidspunkt så anbefalede Buddha ham om at gå lidt ned i gear, fordi han opfattede, at munken overanstrengte sig. Og det lykkedes for ham så at vinde den nødvendige balance mellem åndssæderne, således at han kunne fuldbyrde sin meditative udvikling. Og så kommer han til Buddha og siger det her. Han siger, Mester, det er ligesom hvis en storm eller regnbyge med stor kraft kom fra øst, fra vest, fra nord eller syd og slog mod en klippevæg, der er uden kløft, uden hulrum, men er en massiv masse, således at den hverken skælvede, rystede eller gav sig. Mester, på samme måde forholder det sig med former, der kontaktes af øjet, med lyde, der kontaktes af øret, med lugte, der kontaktes af næsen, med smagsobjekter, der kontaktes af tungen, med taktile objekter, der kontaktes af kroppen, med mentale objekter, der kontaktes af sindet. Selv når disse objekter opstår med stor styrke i sfærerne for objektstimulus, det er perceptionsprocesserne, så påvirker de ikke den fuldkommen befriede sind, fordi hans sind forbliver uberørt, uhindret, forankret og vundet til ro
i perceptionen af den selv samme bevidstheds øjeblikkelige foranderlighed. Så den oplyste sind er ligesom havoverfladen ude på fjorden. Der er alle krusningerne. Alting er bevægelse, det er så harmonisk. Så det er ikke sådan, at den oplyste stadig ikke oplever ubehagelige ting, udsættes for ubehagelige ting. Det hentede samtidig, at folk de smed sten efter Buddha, men han forblev uberørt som klippen af vinden. Og det er, fordi han har elimineret de ikke gavnlige rodbetingelser, uvidenheden, begærtørsten efter ego og hadet. Han griber ikke ud efter, hans opmærksomhed griber ikke ud efter objektet, identificerer sig ikke med det, udvikler ikke en historie om, at det er selvet, eller det modsatte, skubber objektet væk, fordømmer det. Den oplyste, et andet citat, den oplyste er hverken en selvpiner eller en, der piner andre, men er her nu lindret og nirvaniseret, kølig tilblevet, og en, der lever i pur fryd, sukha, med selvet gjort sublimt. Med selvet gjort sublimt, men det er ikke det her kerneselv, det er processelvet. Der er ikke noget der at holde fast i det selv. Så vi arbejder på at etablere den ligevægt. Og det er så vidunderligt, at den metafor gælder også for indledende faser af udviklingen af den ottfoldige sti. Man oplever i stigende grad ligevægt i sin meditation over for objekterne. Ikke i samme grad som den oplyste der. Man dumper i en gang imellem og bliver reaktiv, men udviklingen går i retning af større og større ligevægt, og større nærvær og dybere koncentration. Og det er jo fordi den indsigtsmeditative bevidsthed er en bevidsthed, som den lægger ikke hold på noget overhovedet. Heller ikke på koncentrationen. Heller ikke på forståelsen. Og jeg vil lige citere her Buddhas meditative instruktion til hans søn Rahula, der blev oplyst, da han var 20 år. Altså, jeg ved ikke, om I ved det, Buddha havde en søn. Han forlod jo sin kone Yasodhara den nat, hun fødte ham, deres søn Rahula, deres eneste søn. Der var Buddha 29 år gammel, og det ender jo tit for førstegangsforældre, at de bliver meget opmærksomme på det at blive forældre første gang, måske også efterfølgende gange, kan være en blandet oplevelse. Der var faktisk nogen, der lige får en depression af det. Man bliver opmærksom på sin dødelighed, så når mit barn er 25 år, så er jeg 65, så når mit barn er 65, så er jeg død. Altså, så kommer sådan en biologisk milepæl perspektiv ind i ens livsopfattelse. Og det var ikke sådan, at Siddhartha Gautama blev depressiv. Han fik en søn, han blev meget opmærksom på, at livet er kort. Og der er så lidt, jeg ved om det. Og der er så meget, jeg bliver nødt til at vide, inden jeg dør. Så han han gik fra hjem ud i hjemløshed den selv samme nat. Og da han så var blevet oplyst 6 år senere, så vendte han hjem
Hen ad vejen så både hans kone, hans fostermor og hans søn blev optaget i klosterordenen, og de blev alle sammen oplyste. Så det er en historie, der endte godt, ikke? Så siger Buddha til Rahula, han instruerer ham i indsigtsmeditation. Han siger Rahula. Rahula, det betyder lænke. Og den nat, da Rahula blev født, der sagde, og Siddhartha, han blev klar over, at livet derhjemme, det var ikke for ham. Han måtte ud og finde vejen til sindens oplysning. Så siger han til en person, der står ved siden af ham, kald ham Rahula, og det betyder altså lænke. Kald ham Rahula, og så gik han. Så siger Buddha til Rahula, der er han omkring 18-19 år. Rahula, vær i meditationen, som var du himlens hvælving. Når du mediterer, som var du rummet, velbehagelige og ubehagelige objektstimuli, der opstår, ikke invadere og besætte dit sind. Rahula, ligesom himlens hvælving ikke er fastgjort noget sted, så vær i meditationen, som var du rummet, der mediterede. Og det er jo også et billede på ligevægten, fordi rummet indeholder det hele og foretrækker ikke noget frem for andet og fordømmer intet og negligerer intet. Og når man gør det, så er man i en tilstand af ligevægt som klippen, uberørt af, hvad der så indhænder i. Så vi arbejder med de trin, der leder til sindens ligevægt og frihed for den lidelse, som den her hallucinerende konstruktion af en ego-reference leder til. Og indimellem så bliver den ligevægt forstyrret, den bliver invaderet af en tanke, typisk nogle ubehagelige tanker, bekymringer, grublerier, og så må man meditere på de bekymringer og de grublerier og de følelser, som de vækker. Man må, når det drejer sig, altså følelser er jo kroppens oplevelse af tankers betydninger. Samtidig så ligger betydningerne neden under bevidsthedens overflade, så vi oplever faktisk kun følelsen. Den følelse dukker op, et eller andet associerer, et eller andet, typisk et eller andet trist, men det behøver ikke være noget, som er objektivt trist, associerer til betydningen af tristheden under bevidsthedens overflade, og så overfladen så aktiveres følelsen af tristhed. Men så går man typisk i gang med at fortolke på sin tristhed. Altså beskyld, hvorfor er jeg trist? Hvorfor er jeg en person, der altid bliver trist? Hvorfor går alting altid imod mig? Og så videre, hvad man nu finder på. Det her det er sådan et eksempel på sådan depressive temaer. Hvorfor sker det her altid for mig? Og bliver man fanget ind i de tanker, det er klart, så er man inde i den her onde spiral, der øger tristheden. Fordi man har reageret på følelsen af tristhed. Man har tyvens hånd har grebet ud efter tristheden. Det er min tristhed. Jeg er sådan. Og så går den i gang med udvikling af historie. Det er mig selv. Og det øger tristheden. Så man skal træde ud af den cirkel, den onde cirkel. Og det allerførste skridt er altid ret lige opmærksomheden på åndedrættet. Har den problemskabende tanke stresset dig, så har den ændret dit åndedræt.
så er du lidt højere op. Og så har du dårligere forudsætninger for at være nærværende på en forstående måde med din tanke eller din følelse. Så det første trin på åndedrættet ned i det dybe langsomme leje. Det næste trin, ret opmærksomheden på det mest fremtrædende objekt i situationen. Det kan være følelsen, men det kan også være tanken. Altså som det normale er, at man har en trist tanke, ikke en trist følelse. Men samtidig så kommer følelsen, man er først opmærksom på følelsen, så slet ikke på årsagen til, altså betydningen, den livshistoriske betydning, nedenunder bevidsthedens overflade. Men så må man i hvert fald rette opmærksomheden på den historie, man har gået i gang med at udvikle som en fortolkning af den følelse i den situation, man befinder sig i. Så man retter opmærksomheden på det mest fremtrædende objekt. Er det tanken? Er det følelsen? Samtidig så går opmærksomheden frem og tilbage, frem og tilbage. Og det er vældig godt at gøre mentale noter. Det er bare en tanke, det er bare en tanke, eller i forhold til følelsen. Enten det er bare en følelse, eller som jeg sagde, prøv at identificere følelsen og brug identifikationen som mental note. Det er bare tristhed. Det er bare tristhed. Det er bare tristhed. I begyndelsen er mange mennesker ikke klar over, hvad det egentlig er, de føler. Men de ved, de føler ubehag lige nu. Men egentlig ikke sådan helt. Der er mange fine nuancer af ubehagelige emotioner. Der kan være tristhed kan opstå med angst, og angst kan opstå med jalousi eller med misundelse osv. osv. Angst for at miste hadet til andre, som har, hvad man ikke selv har, eller tænker, man ikke selv har, eller tænker, de andre har, osv. Og man skal ikke gå i gang med at analysere følelsen, jo heller ikke tanken. Det handler om at observere. Er man så tilstrækkeligt koncentreret nærværende, så melder forståelsen af tankens identitet sig af sig selv. Man bliver intuitivt opmærksom på, okay, så det er det, jeg føler. Det svarer lidt til den tilstand af intuitiv åbenhed, svarer lidt til, når man prøver at huske et telefonnummer, så kommer man jo ikke i gang med at opremse alle telefonnummerne i telefonbogen. Vel? Nej, man rydder tværtimod, man rydder opmærksomheden og ligesom holder den helt åben. Og så lige pludselig så dukker telefonnummeret op, hvis man kender det i forvejen. Ikke? Kender I ikke til det? Det er sådan et lavpraktisk eksempel på intuition, der trækker på flere forskellige kilder i hjernen. Så når man undgår at blive reaktiv på sin følelse, undgår at blive reaktiv på sin tanke, jamen så er man i den der tilstand af ligevægt. Det kan godt være, at det er en sårbar ligevægtstilstand, men den er en ligevægtig tilstand. Og den er ligesom udgangspunktet for at undgå at blive revet med af vanskelige, ubehagelige tanker og følelser, der opstår, og fundamentet for, at man i stedet kan begynde at forstå vanskeligheden ved de tanker. Hvad er det, der betinger de tanker? De tanker, de er jo impermanente. Og de er jo rent faktisk potentielt kvalfulde, og samtidig ligefrem reelt kvalfulde. Så hvorfor har jeg troet, at de var en kilde til glæde? Alt det åbner den intuitive forståelse op for. I en livshistorisk sammenhæng. Det er sådan en proces, man går ind i. En strømmende proces, der fordybes som følge af koncentrationens udvikling. Og indsigten i, at der er ikke noget at lægge hold på. Man er ikke sådan, som man troede, man var. Og man er ikke et kernesæt. Hvad er man så? Jamen, det må I hver især finde ud af, hvad I er. Måske er man bare en strømmende bevidsthed. Altså, hvorfor behøver man et ego? Når der ikke er noget
Det lyder meget mere vidunderligt at være som himlens hvælving, gør det ikke? Eller at være som klippen ubevæget af vinden. Så hvorfor skal alting være for mig? Skal det være mit? Men er der nogen stor lykke i det? Men det er jo sådan, altså, vi ser den dynamik allerede hos dyrene, altså den her, for mig, ikke mig, mit, ikke mit. Og vi ser den meget tydeligt hos mennesker med store problemer, der hele tiden er fanget ind i den dynamik, bliver løftet op og kastet ned, løftet op og kastet ned, og oplever en voldsom ufred. Og det er jo forståeligt, at man gør det. Og vi har alle sammen den kimen til den ufred i os, så længe vi ikke har overvundet den disposition for at lægge hold på behag og fordømme ubehag og negligere hverken eller. Himlens hvælving hverken negligerer eller foretrækker eller fordømmer. Og rummer det hele.